Sankt Knuds Gymnasium er en gammel skole, der ligger centralt i Odense og rummer flere hundrede elever. Den ellers gamle skole har fået et moderne touch flere steder, blandt andet i form af en mellemgang, som både fungerer som hyggerum og et sted, hvor man kan lave opgaver og gruppearbejde i undervisningen. Har man brug for lektiehjælp, kan man benytte skolens lektiecafé, hvor man kan få hjælp af studiepiloter, som er elever på skolen, der har lidt ekstra overskud til at hjælpe andre elever. Sankt Knuds Gymnasium tilbyder et stort udvalg af forskellige studieretninger, blandt andet naturvidenskab. Naturvidenskabelig linje med fysik på A og matematik på A og kemi på B, fordi at Sankt Knuds tilbyder den linje, og så synes jeg, at fysik er et meget interessant fag. Noget inden for fysikken, jeg gerne vil være, når jeg bliver ældre, og noget, jeg gerne vil arbejde med. Og så kemi, det synes jeg også er rigtig spændende, og matematik. Derudover har vi også samfundsfaglige linjer samt kreative linjer, som mediefag og musiklinjen, hvor man kan få lov til at udfolde sig kreativt. Fordi den har en rigtig god linje, som opfylder mine behov. Jeg har valgt Sankt Knuds på grund af, at de har den linje, der hedder samfundsfag, og jeg kan godt lide at gå herude, fordi der er rigtig socialt. Jeg kan rigtig godt lide at redigere film og optage. Jeg kender en masse mennesker, der går herude. Det er ikke så langt fra, hvor jeg bor, så det passer mig rigtig godt for mig. Jeg tager det seriøst, og er altid godt humør. Alle kommer med et smil på gangen, og det er bare fedt at være her. Sankt Knuds tilbyder en studieretning, som jeg kan bruge til min fremtid. I den nyrenoverede kantine er der mulighed for at købe mad hos Pias Pitstop. Et stort udvalg af forskellige sandwich og varme retter tilbydes. Det er også her, vores morgensamlinger og de månedlige fester foregår.